Velkommen til TV Vestjylland. Vi glæder os fantastisk meget til at præsentere den her julekalender. Hovedpersonerne, det er 24 kokkeelever, der har lavet en træretters julemenu. Og så alt det der sunde. Så for at det ikke skal være løgn, så går vi ud på et motionscenter og viser, hvordan man benytter de forskellige redskaber, der er i motionscentrene. Så har vi nogle små nissepiger, der laver juleslik, og forskellige steder i udsendelsen, der er nogle søde balletpiger, der laver lidt ballet for os. Og det allervigtigste, det er Brian Nygaard. Han er bager og han er sanger. Han har lavet 24 stykker julebag. Og der skal I gætte, hvad det er for ingredienser, der er i. Og så skal I skrive det til frijul@tvvestjylland.dk. Og det, I skal gøre, det er, at I skal opgive jeres navn og adresse, og så skrive ingredienserne. Pakkerne kommer ud inden jul, fordi vi sender dem med GLS. Rigtig god fornøjelse. Rigtig mange mennesker, når de skal til fest, så aftaler de lige inden de kører hjemmefra, hvem der kører hjem. Og så kommer man ud til festen, og der er masser af drikkevarer. Vin, spiritus, øl. Og den, der skal køre hjem, han vil godt have noget uden alkohol. Og så tænker verden, ej, det er ikke glemt. Og så går de så ud og tager noget postevand. Og er man heldig, så kan man få en økologisk, miljøvenlig, CO2-neutral isterning med vandsmag. I stedet for, at man lige husker at købe masser af forskellige vand og juice, for der findes rigtig, rigtig meget. Og så er man den fuldendte vært. I hele december måned har vi 24 skønne julegaveæsker på højkant her på TV Vestjylland. Du kan blandt andet vinde et gavekort til Cirkusland, og det mest julede 24 nissehuer, som er strikket af Jytte på Smedelandsgade. Det eneste, du skal gøre, det er at gætte på, hvilke ingredienser Brian Nygaard bruger i sit julebag, og sende det til frijul@tvvestjylland.dk. Glædelig jul. Jeg hedder Bill Kasper. Jeg er voksen elev som kok, og jeg er lærling på Otterstrup forsamlingshus. Jeg er gift med, faktisk med Leila, og vi har været mange år, og jeg er græker. Og vi har haft en stor restaurant i Grækland mange år, men vi er kommet hjem nu, og så vi begynder her at lave mad. Og vi kan begge to lave mad, og vi har en del fester her, og faktisk meget velbesøgt forsamlingshus. I dag vi skulle lave en træretters menu,
Og vi skulle starte med en forret med hvid fisk, som du kan bruge torsk eller helfisk, eller bare være en hvid fisk. Og så hjertesalat med creme fraiche. Og jeg vælger at bruge creme fraiche 18%, fordi der er mere vande, der er mere lim i det. Og, men du kan også bruge noget andet, 38 eller hvad du har lyst til. Og så nogle nudler. Til hovedretten, jeg har vælget en traditionel, kan vi sige, på en måde, dansk ret. En andebrust, men jeg skulle lave det lidt mere spændende, og så glaserer det med appelsinsauce. Og så laver jeg en almindelig flødesauce med andefond til det. Og så til dessert, jeg har vælget bagte bær med honning og valnødder og kanel, fordi det er jul. Så har vi fisken. Det er en hvid fisk. Du kan bruge torsk eller hvad du vil gerne bruge. Det kan bruges faktisk alle. Og vi tager lidt havsalt på og lidt frisk peber. Og vi tager dem i ovnen cirka 8 minutter. Det kan vi sige, om fisken er klar. Det skal ikke få for meget, eller... men det skal heller ikke være rå. Og jeg vælger at køre med en temperatur på 135 grader i 8 minutter cirka. Vi laver salaten til forret til fisken. Vi tager nu hjertesalat. Og jeg har vælget at tage rød og grøn hjertesalat, så det kan give lidt farve. Så grovhakker vi salaten. Creme fraiche. 18%. Og så bruger vi havsalt. Tine. Og lidt sukker. Det giver en sød smag. Og vi kan også bruge lidt peber. Og så en lille pift citron. Der giver lidt frisk. Og så tager vi ind i salaten. Vi kan godt tage meget rigeligt med, så vi har en meget dressing i det. Så sætter vi salaten til siden, så de kan trække imens vi laver klar resten. Vores fisk er klar. Og det er godt creme salaten. Jeg har nogle forskellige nudder her. Nogle halsenudder og nogle almindelige nudder og nogle kerner og græskerner og forskellige, hvad vi har. De får det bedre smag, når vi sætter dem ind i panden og varmer det lidt op. Lidt citronskal på. Til forretten. Vi vælger at servere biskis for Thisted Bryghus. Det er en meget let og klar øl, så det passer godt til alle forretter. Vi riser lige skinnen, fordi når vi tager dem på panden, så det ikke krøbber sammen. Og vi bruger lige friskværende peber. Så varmer vi vores pande op. Så sætter vi anden med skinnen fast på panden. Vi tager cirka 2 dl appelsins, frisk appelsinjuice og en halv dl soja. Og så vi tager lidt farinsukker. Så sætter vi skinnen op. Og så
Vi kører glasering på. Og det skal bare være derinde cirka 18 minutter. Så har vi spidskål. Vi kan også bruge rødkål, eller hvis vi har lyst til at bruge noget andet, det kan vi også. Vi tager de tykke ender væk. Det er ikke så lækker, når vi laver saletten. Og så finhakker vi. Så tager vi en æble. Og så hakker vi firkanter. I mellemtiden på anden post, så giver vi lidt med ekstra af de der glasering, appelsinglasering, vi har lavet. Så skraber vi en appelsin. Så sørger vi godt at fjerne alle det hvide. For det smager ikke så godt i saletten. Vi fjerner også nogle kerner, hvis der er kerner på appelsiner. For det er nogle gange, der findes kerner i appelsiner. Godt med olivenolie. Og frisk kværnet peber. Og havsalt. Tiske nilke, cirka. For den er kraftig god i. Godt med citron på. Så den er klar til at trække en stykke tid, inden vi har vores ting klar. Vi har anafit, som vi bruger til at lave vores sauce. Anafit og her vi har anafon. Det er godt, når vi laver en an, så vi kan gemme fonden og fitten, hvor vi kan bruge dem næste gang og næste gang og hver gang vi har an, faktisk. Så tager vi nu fit på vores kode. Vi monterer saucen med lidt fløde. Fløde, det giver en rund smag. Og for danskerne, det kan godt lide at have lidt farve i saucen. Så tager vi olivenolie, danske kartofler, mascarpone og det hele bord. Og så vi tager den på panden. Olivenolie, det giver en gylden farve og en sprøjhed. Vi kan godt skære den, og så skærer vi lidt skrov. For det er nemt at anrette på tallerkenen. I tykkelse cirka en halv centimeter til en. Så har vi vores salette, som det har taget sig en stykke tid. Vi kan godt smage efter salt, hvis det mangler, eller hvis vi vil have mere smag i det, men så har vi vores salette her. Og vores krydder er færdig til at servere. Vi serverer på en øl fra Ønsløvel Bryggeri. Det hedder Ugly Dag, Ugly Christmas for 7,5%. Og det er velegnet til ikke så stærke retter. Så tager vi kernehuse og blomster for pærerne.
tager vi lidt honning på bærene. Det skal være flydende, så det er meget nemmere at tage på. Og så tager vi grovhakket valnødder og så kanelbær, rigeligt med kanelbær. Så fylder vi gerne huset op. Så tager vi lige kanelbær. Så tager vi lidt ekstra honning på valnødderne. Og vi kan sætte dem i ovnen i cirka 25 minutter i 175 grader. Her vi har græsk yoghurt og vaniljesukker. Græsk yoghurt de giver en meget, meget frisk smag, men hvis vi ikke lide yoghurt, vi kan meget gerne bruge vaniljeis eller noget andet, vi har lyst til. Vi kan også bruge creme fraiche med vanilje eller skyer eller. Det er mange muligheder. Det er meget, meget. Så tager vi nu vaniljesukker i. Vaniljesukker, det er efter smag og behag, hvor mange vaniljesmag vi vil have. Jeg vil gerne ikke tage så meget vaniljesukker i, for så det kan smage også yoghurt. Fordi det er meningen, du skulle have alle smagene med. Så tager vi godt med yoghurt. Så tager vi vores bagte bær. Så tager vi lidt mint. Vi tager lige citronskal på. Det er lidt bitter smag. Og så jeg tror, vi får rundet alle vores smag på den her dessert. Og vi prøver bare at ikke få noget hvid mad. Vi kan vælge at bruge en dessertøl for Burghuset nummer 5. Det er en gyldne dessertøl, så det faktisk giver en meget, meget god smag sammen med desserten. Efter en stor og dejlig træretters julemenu er det vigtigt med lidt bevægelse. Den næste øvelse, jeg viser, kommer til at arbejde stabilitet op i skulderled, og så kommer den til at arbejde med jeres kondition. Vi skal kravle baglæns op ad den her væg og bevæge kroppen lidt ind her mod tavlen, men lad os prøve at se, om det ikke kan lade sig gøre. Placer hænderne i underlaget, sæt fødderne herned, og så begynder I stille og roligt at bevæge kroppen opad, og så bevæger I armene indad. Hvis man er modig her, så kan man lige gør øvelsen lidt sværere, lav en armstrækning, gå frem igen og bevæge sig stille og roligt ned. Pas på med at lave dem lige efter I har spist, for så bliver I dårlige. I hele december måned har vi 24 skønne julegaveæsker på højkant her på TV Vestjylland. Du kan blandt andet vinde et gavekort til Cirkusland, og det mest julede 24 nissehuer, som er strikket af Jytte på Smedevandsgade. Det eneste, du skal gøre, det er at gætte på, hvilke ingredienser Brian Nygaard bruger i sit julebag, og sende det til frijul@tvvestjylland.dk. Glædelig jul! Det sidste Slagelse kan være en plagelse for mange rundt omkring. Sådan kan det være for en by, hvor der sker ting og mange sager som kommunens hovedby, hvor andre bare er små og ikke meget ny. Slagelse er byen, hvor at alting foregår. Det er der ikke alle, der helt og fuldt forstår. Men Storebæltsbroen er dog et flot symbol på, at kysten den er idyll, skov, strand og sol. Med H.C. Andersen in mente må besøgende forvente, at det kan være en plagelse at skulle lære latin i Slagelse. Er du rigtig slagelseaner, ser du gerne ud mod vest til natur i lange baner, der hvor der er allerbedst. Jul, jul, kagernes fest, skov, skov, bager den bedst.
kaffe dufter af kanel. I møllen kværnes der mel. Det der klæder den bedst. Ja, vi står her ved siden af Skovsgård Bagerimuseum. Det ligger på Fladholtevej mellem Fuglebjerg og Sørby Magle. Og lige her over på den anden side af Fladholtevej, der har vi så møllen, som hører med til, til Bagerimuseet. I gamle dage, der brugte man jo møller, som man nu gør. Så en af de rigtig gode gamle møller. Men skal vi ikke prøve at kigge indenfor? Kom med. Ja, så står vi foran indgangen, eller her i gården, til Bagerimuseet, og vi bliver modtaget af en påfugl. Er det ikke fantastisk? Der er mange af dem her på stedet, og de er ganske, ganske fredelige. Men lad os se, hvad der foregår indendørs. Kom med. Ja, og så er vi kommet ind i Bagerimuseets bagerlokale. Kan man godt sige, det er bageriet her. Og hvem møder vi her? Musikbageren Brian Nygaard. Brian Nygaard, som bager julebag, julekager, og hvad man nu gør sådan op til jul fra den 1. december og frem til juleaften, det plejer at være den 24. Der står han hernede i bageriet og laver en julekage for hver dag. Den julekage, eller det julebag, som han laver, indeholder et bestemt krydderi, eller en ingrediens, som du vil, og den skal du lægge særlig mærke til, og det er der en idé med. Det får du at vide senere igennem udsendelsen. Rigtig god fornøjelse. I hele december måned har vi 24 skønne julegaveæsker på højkant her på TV Vestjylland. Du kan blandt andet vinde et gavekort til Cirkusland, og det mest julede 24 nissehuer, som er strikket af Jytte på Smedevandsgade. Det eneste, du skal gøre, det er at gætte på, hvilke ingredienser Brian Nygaard bruger i sit julebag, og sende det til frijul@tvvestjylland.dk. Glædelig jul. Goddag og velkommen til Skovsgård Bagerimuseum. I dag der skal vi lave et stykke brød, vi kalder snefnug. Og det er en dej, der består af gær, æg, salt, sukker og hvedemel og masser af god smør. Det er simpelthen det man kalder en traditionel bløddej, der ligger godt. Vi har ældet den, så den er kørt skær, det vil sige, at det er en rigtig fin dej, god bløddej. Og det handler om, at den er blød. Det skal ikke være sådan en, det må ikke være for stiv heller. Det vi skal lave, det er, at vi tager og ruller dejen ud, og så stikker vi den ud, sådan så at vi har snefnug. Jeg skal lige vise jer, hvordan man gør. Og det jeg gør, jeg kommer lidt mel på mit bord. Sådan der. Og så ruller jeg det ud, sådan så at den er cirka en god centimeter stykkelse. Og det er noget, man skal have lidt på fingre. Gefylen, men sådan cirka, så kommer man ikke gå helt galt i byen, men cirka en centimeter. Så skal jeg lige have en udstikker. Jeg bruger sådan en udstikker her, det er cirka sådan man kan også bruge et krus til at stikke ud med. Og jeg gør simpelthen det, at jeg stikker dem ud, jeg kan få ud af det her. Sådan der. Og så ruller jeg lige min dej igen, sådan så at jeg lige får det sidste ud af dem. Det kan vi lige hurtigt gøre. Man skal være lidt påpasselig, fordi jo mere man arbejder med det, jo mere trækker den sig sammen. Så derfor skal man være lidt påpasselig med, at man ikke ødelægger dejen for meget. Fordi så trækker den bare sig sammen, og så bliver de ikke lige store, når man skal koge dem. Og vi prøver lige her at se, om ikke vi kan lave et par stykker mere. Så
tror lige, der kan blive til en enkelt mere her. Sådan der. Så har vi lavet... og de vejer cirka 50 gram stykket. Og det jeg gør, det er, at jeg simpelthen tager en saks, og så klipper jeg ind cirka til midten på fire sider. Det gør jeg ikke helt så nøje, fordi man kan ikke se det helt nøjagtigt, men det er vigtigt, at man ligesom prøver at forestille sig, at det er et snitfnug, man laver. Og ikke klippe helt ind, sådan, så du klipper det over, men det er godt sådan, så du klipper det igen. Sådan der. Du kunne også have brugt en kniv til det her. Jeg har valgt at bruge en saks, fordi jeg synes, det er det nemmeste. Og nogen vil også have en udstikker, der vil være god til det. Men her hos os, der har vi desværre ikke nogen udstikker, der lige passer til det. Men hvis man har lyst til at komme forbi her på Bagerimuseet, så er der en masse sjove ting og sager. Man kan se, der er næsten ingen bager med respekt for sig selv, der ikke har haft et eller andet specielt værktøj til en eller anden speciel kage. Bestemt kan jeg sige, at vi har også en udstikkersæt fra tunnelen op, fra Limfjordstunnelen, dengang den blev bygget til til åbningsfesten, og det tror jeg er helt unikt, at man på Odense Madsbanefabrik lavede det. Og jeg tror simpelthen ikke, det er blevet brugt ret meget siden. Men vi har et helt originalt sæt liggende op i vores udstilling, som I er meget velkommen til at komme og se en dag, hvis I har lyst. Vi skal have sat de her snitfnug til hævning. Og det eneste, der skal ske nu, er, at de kommer ind og hæver, og så skal vi have kogt dem bagefter i noget olie. Og det vil jeg vise jer lidt senere. Så er vi klar til at koge vores snitfnug og de norske kleiner. Og det er simpelthen i al sin enkelhed bare lige at tage dem af pladen her og op i gryden til noget kogende fedt eller kogende olie. Og jeg vurderer godt, at jeg lige kan have to heroppe i, når jeg sådan lige passer lidt på. Og de skal lige have sådan godt 2 minutter i gryden. Så er de simpelthen det mest lækre snitfnug, man kan få. Når de er færdige, så skal de lige drysses lidt med lidt florsukker. Og det jeg kan sige, det er jo, at det er jo altid velkommen til at komme ud på Skovskov og se, når vi har åbent, og se, hvad det er, vi går og laver. Vi har en masse effekter fra bagerier rundt omkring i Danmark. Det er sådan, at folk, når de har et familiemedlem, der går bort i et bageri, jamen så kommer de her med nogle af effekterne, og vi får lov til at udstille dem. Og det er jo rigtig fantastisk, at vi rummer den mulighed her på Skovskov. Noget af det, jeg lige vil gøre, det er, at jeg vil lige... det er fordi, det kan godt miste lidt formen, hvis ikke man lige forbereder dem på at skal ned og koge. Så derfor kan man lige med fordel lige klippe en ekstra gang her. Jeg husker, jeg startede med, at jeg klippede dem, dengang jeg satte dem ind for at hæve. Det er mere for at få formen som snitfnug. Og det handler lidt om at se efter, er de gyldne, og banke lidt på dem og høre, er de hule? Og er de hule, så er de ved at være der, hvor de skal være, når man koger sådan nogle her. Det handler selvfølgelig også om, at olien den er varm nok. Og det kan man hele tiden se, hvis olien har fat i dejen, det vil sige, at det bobler lidt omkring dejen, så er den varm nok, olien. Det handler også om, at den ikke bliver for varm, men det er mere for din egen sikkerheds skyld. Sådan at den ikke lige pludselig går i brand, og man hele køkkenet står i lys lue. Men her, nu er de lige ved at være der. Og det var det første lille fnug. Jeg skal lige se det næste her også. Jeg mangler lige lidt struktur på, men det kommer på det næste her. Altså jeg klipper den lige til. Det er også vigtigt ikke at stikke fingrene ned i det her varme, kogende olie. Det er ikke at anbefale.
Men altså, husk altid at have et låg i nærheden, som du lige kan lægge ovenpå, hvis det er, det skulle begynde at brænde. Herover har jeg min... Jeg har de norske kleiner, som vi om lidt skal koge. Og det jeg står og kigger på, det er, at den udvikler sig, dejen den hæver i takt med, at de bliver varme. Og igen, se efter, at de bliver gyldne, sådan så de bliver lækre og sprøde og fantastiske at få i munden. Her på Skovskov har vi også en masse effekter, som står udenfor, som man kan komme forbi og kigge. Vi har for eksempel en hestevogn fra Roskilde Fællesbageri, som i forbindelse med deres 100-års jubilæum, der fik de simpelthen restaureret en hestevogn, og den har vi så her på Skovskov været så heldige at få ned, efter de er færdige med deres jubilæumsuge. Og det er jo fantastisk, at vi rummer og får sådan nogle ting til museet. Og på vores... Vi har også en mølle her på Skovskov, som vi i øjeblikket er i gang med at restaurere. Og det er et fantastisk produkt, en fantastisk proces, men også en dyr proces, som vi håber kan samle penge nok sammen til, at vi på et tidspunkt kan vise den frem som et færdigt restaureret projekt. Så tror jeg, vi er ved at være der med de her snifnuk. Prøv at se. Det hjælper lidt, at vi skarper dem ud. Så er jeg klar til at færdiggøre snifnukkene. Og det jeg lige starter med, det er at få noget creme på. Jeg tror lige, jeg tager lige min cremepose over. Det jeg gør lige, det er, at jeg klipper lige et lille hul i snifnukken. Og så fylder jeg den op med noget creme. Det er ganske almindelig kagecreme, som man kan få som pulver. Og så laver man lige et lille snyt ovenpå. Sådan der. Og tager man et dørslag, eller en sigte, som I vil. Kommer lidt florsukker på. Sådan der. Og så er det bare lige. Og får det til at se ud som en lille snifnuk. Bum bum. Sådan der. Og vi vender lige kleine fad om her, og så præsenterer vi simpelthen vores snifnuk. Sådan der. Jeg har lige et par stykker med her. Sådan der. Glædelig jul! I hele december måned har vi 24 skønne julegaveæsker på højkant her på TV Vestjylland. Du kan blandt andet vinde et gavekort til Cirkusland, og det mest julede 24 nissehuer, som er strikket af Jytte på Smedelandsgade. Det eneste, du skal gøre, det er at gætte på, hvilke ingredienser Brian Nygaard bruger i sit julebag, og sende det til frijul@tvvestjylland.dk. Glædelig jul! En harmoni, englekor, fred på jord, det er hjertets poesi. Alle fær og enhver, julen den er her igen. Stjernes her, sneen skær, julen er min gamle ven. Klokker kalder viden om, ringer julen ind. Virker som et trylleslag i hver sjæl og sind. Venter på, at man må komme ind til træets glans. Barnets leg, dig og mig,
hånd i hånd i glædens dans. Klokker kalder viden om, ringer julen ind. Virker som et trylleslag i hver sjæl og sind. Suk og knas, julestas, øjne siger mere end nu. Samme som tide kom, julens glæde på vor jord. Klokker kalder viden om, ringer julen ind. Virker som et trylleslag i hver sjæl og sind. Julens bud klinger ud, vi får jul igen i år. Lysets glans, stråledans, kærligheden den består. Klokker kalder viden om, ringer julen ind. Virker som et trylleslag i hver sjæl og sind. Skal vi ikke sige velkommen til Elisabeth Schönberg. Sneen daler så stille ned, julen den er nær. Vinterkanden den hændes frem, så er alting klar. Roserne i haven står, i vinterflor så køn. Alting er hvidt derude, nu er julen begyndt. Vintervejr og julesne daler så stille med. Vi hygger os jo sammen, for nu er det jul igen. Lysene glimter i mørket skær, julen den er nær. Vi elsker denne juletid, det kommer os så nær. Vi kører i vinterkanen ud til skoven, som er køn. Klang fra kælen høres, hylden er så små. Der skal hentes en juletræ, kogl og græn og mos. For juletiden den er nær, det dejligste vi har. Vintervejr og julesne daler så stille ned. Vi bygger os jo sammen, for nu er det jul igen. Lysene glimter i mørket skær, julen den er nær. Vi elsker denne juletid, det kommer os så nær. Julens glæde her, det er glædens tid. Adventslys og julegran dufter i vort hjem. Ilden brænder i pejsen nu, og julegløk vi får. Nu er julen kommet.
vejr og julesne daler så stille ned. Vi hygger os jo sammen, for nu er det jul igen. Lysene glimter i mørket skær, julen den er nær. Vi elsker denne juletid, det kommer os så nær. I aften tændes for juletræ, den er blevet så flot. Den er pyntet med lys og flag, og har en stjerne i top. Vi synger og danser om træet rundt, dansen går så let. For alle elsker julen, det er en glædens fest. Vintervejr og julesne daler så stille ned. Vi hygger os jo sammen, for nu er det jul igen. Lysene glimter i mørket skær, julen den er nær. Vi elsker denne juletid, den kommer os så nær. Vintervejr og julesne daler så stille ned. Vi hygger os jo sammen, for nu er det jul igen. Lysene glimter i mørket skær, julen den er nær. Vi elsker denne juletid, den kommer os så nær. Vi elsker denne juletid, den kommer os så nær. Så skal vi ind og have fat i Benny Christensen. Benny, han er medlem af Avisens Venner i Kalundborg. Og Benny, han tager meget gerne ud og underholder til alle slags fester. Benny har allerede nu en del arrangementer, og han har også nogle arrangementer her til jul. Benny, han tager også ud som julemand og synger også juleviser. Lad os give en kæmpe stor hånd til Benny Christensen. Ved midnatstid mig selv i drøm jeg så i Davids stad Jerusalem ved tempeltrappen stå. Den glade barneskare drog op med jubelsang, og svare engle røster fra høje himle klang, og svare høje himle klang. Jerusalem, Jerusalem, åbner nu borden glad. Hosianna i det høje, hosianna i Davids. Slet ingen klokker klang, stum bliv i hele staden den glade barnesang. Hvem ulmer nat, var solen gemt, så kold det blev ved gry. Og bjerget som en skyggesti, det sorte kors mod sky. Og
bjerget som en skygge stig, det sorte gårds mod sky. Jerusalem, Jerusalem, synet brændt den nye jord, jeg så Guds egen stad på bjerget ved søen blank og blå. Alt strålet i Guds klare dag vid åben borden stod. Hver sjæl der kom om nok så ham tog kongen selv i. Der var i Sulaimone mir, hvor ingen stjerner spår. Det var det nye Jerusalem, som aldrig skal forgå. Det var det nye Jerusalem, som Jerusalem, Jerusalem, glem hvad du bedret led. Hosianna i det høje, hosianna i evighed. Hosianna i det høje. Og nu skal I se noget om sund juleslik med to søde nissepiger. Hej, jeg hedder Carla. I dag vil jeg gerne lære jer at lave verdens hurtigste juleslik. Det er bare æbler, der er skåret i både, og så skal man bare drysse kanel over. Jeg vil starte med at skære æblestykker ud. Og så lægger jeg dem på den her. Ups. Nu har jeg skåret æbler. Nu skal jeg drysse lidt kanel over. Ups. Mor, vil du gerne være så og hjælpe mig med at åbne den? Og så drysser jeg kan. Okay, vent lige. Så putter jeg lige hurtigt æblerne og på. Og så drysser jeg kanel på. Man kan drysse lige så meget på, som man godt kan lide at spise. Men jeg plejer kun at drysse 2 kanel og en lille bitte til sidst. Så. Og så verdens hurtigste julesnack. Fantastisk. Thank you.
så vil jeg gerne vise, hvordan det er, vi laver en risalamande. Og vi starter med at bringe ris og vand i kog. Når det er oppe at koge, og vandet er næsten kogt væk, så tilsætter vi vores mælk og koger op igen. Grøden skal koge cirka en time under jævnlig omrøring. Vi tilsætter også vores sukker og en flækket vaniljestang. Nu har vi kogt vores grød, og den er afkølet. Så nu vil vi starte på at lave det sidste på risalamanden. Vi rører lige vores grød lidt igennem. Den kan godt være lidt klumpet. Vi har vores piskefløde, som vi pisker til skum. Vi vender så vores flødeskum forsigtigt i grøden. Det kan vi godt gøre lidt af nogle gange, så vi ikke maser luften helt ud. Så har vi vores mandler, som vi hakker. Og har vi mandelgave, så skal vi lige huske at tage en hel mandel fra. Og vi skal selvfølgelig også huske at så lægge den i på et senere tidspunkt. Vi har nu vores hakket mandler, som vi vender i vores risalamand. Og så kunne man sige her, det var jo sådan set et meget godt tidspunkt at så hælde. Og så sæt den hele mandel ned i os. Så vil jeg gerne vise dig, hvordan det er, at vi laver en kirsebærsovs. Vi starter med et glas købt kirsebær. Og det er jo så lidt vigtigt, at det ikke er den færdige kirsebærsovs, men dem med den tynde saft i. Og den bræner vi. Saften den hælder vi i en lille gryde, som vi koger op. Det gør vi så sammen med kanel og citron. Nu har vores saft stået og kogt i et par minutter, så nu vil vi tilsætte vores kartoffelmel, der er rørt op i vand. Bare en lille smule vand. Og vi tilsætter den under omrøring, så det ikke klumper. Og nu må sovsen så ikke koge igen. Vi tilsætter vores bær, som lige skal have lov at stå nede i sovsen et par minutter, sådan så de bliver varmet igennem. Og så er kirsebærsovsen faktisk klar til servering. Træet stråler ligesom guld. Alle mine venner og alle dem jeg kender ønsker jeg en rigtig glædelig jul. Jeg vil være årets glade nisse, sprede juleglæde nu. Fra en stjerne i det fjerne som et himmelsendebud. Jeg vil være årets glade nisse, hvad du ønsker skal du få. Noget kærligt, ganske særligt, som får hjertet til at slå. Det kan
være svært. Ingen tror på nisser, men jeg stoler heldigvis på dig. Eventyr kan hende, og gaver vil jeg sende, for bare du vil holde jul med mig. Jeg vil være årets glæde nisse, sprede juleglæden ud. Fra en stjerne i det fjerne, som mit himmel sende bud. Jeg vil være årets glæde nisse, hvad du ønsker skal du få. Med noget kærligt, ganske særligt, som får hjertet til at slå. Jeg vil være årets glæde nisse, brede juleglæden ud. Fra en stjerne i det fjerne, som et himmelsk sendebud. Jeg vil være årets glæde nisse, hvad du ønsker skal du få. Med noget kærligt, ganske særligt, som får hjertet til at slå. Som får hjertet til at slå.